bedste sammen i deres liv. Mor, dette skal være den bedste sammen i mit liv. Find nu ikke på noget pjat, bedstefar. Mor behøver ikke være bange. Lille Per og jeg, vi skal have den bedste sommer i hele vores liv. Sammen glædes vi fra den uforskyldte leg. Det er dejligt, bedstefar. Det er dejligt. Og sammen vil forske i den dybeste alvor. Bedstefar, jeg kan ikke sove. Ja, det kan ikke jeg heller. Se sådan, lille Per, min dreng. Hvor bedstefar har de? Hvor bedstefar? Jeg kan ikke sove. Det kan ikke jeg heller. Efter morgens hvide gær Hansen Jensen Hanses roman, kommer nu en historie om venskab mellem en lille ring og en gammel mand. Jeg kan ikke se mig. Skat, det kan ikke jeg heller. Bedstefar! Bedstefar, og jeg. Premiere på Vandelsmessudag.